Spændende. Hej og velkommen til kanalen. I den her video har jeg været en tur i Ry og kører sammen med Christian, Heine og Michael. Der er ikke ret meget at snakke i videoen her, i og med det var første gang, jeg var nede og køre på sporet i Ry. Så der er rimelig meget koncentration på selve sporene, da de er ret udfordrende, nogle af dem. Dem, som kender sporet dernede, vil også se, at der er nogle af nedkørslerne og nogle af sektionerne på sporet, som ikke er med i videoen. Det var simpelthen, fordi det blev for dårligt, det der blev filmet der. Og vi gad faktisk ikke at køre op igen, fordi det var pivhårdt at køre dernede. Men vi vender helt sikkert tilbage og skyder noget video dernede en anden gang. Hvis du kan lide, hvad du ser i videoen her, vil jeg sætte stor pris på, hvis du vil smide en tommelfinger op. Og eventuelt også abonnere på kanalen. Det vil jeg være rigtig glad for. Har du nogle spørgsmål, så skriv endelig ned i kommentarfeltet. Nu skal vi ud og cykle. Peace. Har jeg ikke været her før? Okay, det var... Det startede ikke her i hvert fald. Jeg startede med at køre ned her. Jeg husker, at jeg var meget imponeret. Ja, det lykkedes vist ikke i dag. Det er godt nok at have den der eagle lige nu. Vi lader Christian køre først, så ser vi, hvad der sker. Juhu! Der er mange. Der er på nogle af dem i hvert fald, så vidt jeg ved. Uden at have kørt det før. Smed her, hvad fanden er? Har det død ko? Prøv at se ind til smeden. Jeg kørte bare efter dig, så jeg prøvede det heller ikke. Men jeg kørte alt for tæt på dig til at lægge mærke til, tror jeg. Jeg holder lige lidt afstand. Hold da kæft. Så går vi opad. Men det er spændende, når man kører det blindt, når man ikke har kørt det før. Jeg er slet ikke med på, hvad der kommer efter svingen og sådan noget. Hvor bred er den? Er det til 800 mm? Spændende. Op. Det gik pisse fedt. Det var sjovt, det der. Det er hårdt, det her. Så tror jeg, det går op igen nu. Hvad er lokal? Han er vant til at ryge rundt herude. Jeg siger, du er lokal. Du er vant til at køre det hele uden pause, ikke? Skal vi køre nu? Kommer sgu ud nu.
Nu kæft, det var godt, det der. Hej, god tur. Tak. Prøv, kan jeg lige få den igen, Heine? Du har spist en hel familiepizza, hvad så? Jeg har fandme godt forstået, at du sveder i dag. Det har du gjort uanset, hvad tøj du har haft på. Jo! Hop! Ah! Ah! Ah, fint! Altså det her, det er jo mega flowy og lækkert. Ja, lige præcis. Hvor ålen over, det er jo mega chunky og, og teknisk, ikke? Ja, jo. Så man kan jo få lidt af det hele, kan man sige. Man kan godt se, hvis man skal køre en 2-3 runder, så... Jeg tror, vi styrer det med. Tror du det? Det er bare lige så, de kan se... Det røde lyn. Det røde, de røde lyn. Hello Kitty. Tak for turen. Det var hyggeligt at møde dig. Jo, tak. Vær med. Ja, det bobber lidt. You!
Ja. Det var ingen problem. Overhovedet ikke. Det var bare at give slip og hiv. Det var fedt. Det var fedt. Sådan. Vi fik en gang med. Nej, det var super fedt. Ingen styrt. Ingen styrt. Nej, det er selvfølgelig ikke. En anden gang, så er det bare en hel dag hernede. Ja, det er det. Så kan man lidt bedre time det. Ikke så meget stress. 14. Ej, altså, der var lige en overgang. Jeg synes, der var faktisk nogle af dem, der var lidt træls at gøre op. En lille smule træls. Ja. Ikke helt slemt, men det var fedt. Det er noget ved. Ja, det er særligt sjovt. Det var en tur rundt på sporet i Ry. Sporet, det er rigtig, rigtig sjovt. Det er pivhårdt at køre op ad. Det er stejlt og rimelig ubarmhjertigt, så man skal nok være træt dagen efter og sove godt. Det er også teknisk svært mange stederne. Nu kørte vi primært de sorte nedkørsler, eller kun de sorte nedkørsler. Og de fleste af dem var teknisk svære og ret udfordrende. Der var også nogle få sektioner, hvor der var godt flow, og de fleste kunne være med. Men tænk over, at det nok er et svært spor at køre, når man kommer derned. Og tænk over lige at se nedkørslerne an, inden man vælter ud over. Men alt i alt var det en super fed søndag eftermiddag i Ry, og tak til Kim, som vi mødte på sporet, en af de lokale dernede. Han var så flink lige at vise os lidt rundt. Det satte vi stor pris på. Det var fedt at have en, der kendte sporet. Skulle du have lyst til at se nogle af de andre videoer, jeg har gået og lavet her på kanalen, så vil der komme noget op på skærmen lige om lidt. Og hvis du trykker på det runde logo her, så abonnerer du på kanalen. Det vil jeg sætte stor pris på. Måske vi ses på sporet. Peace.